her. Den her er stadigvæk Fabier. Lige der, giv hende lige et øjeblik. Ja, ja, vi er her. Ja, du er dygtig, du er flot. Ja, du er flot hest. Det gør hun. Har hun det? Ja, det er ikke så smart. Bedre at tage det roligt. Og så, ja, flot. Samtidig. Der er noget mere jump i det her. Hold da kæft, du hist. Og i sine bagben. Prøv lige at kigge. Hold da kæft. Synes du det? Ja, hvad synes du? Jeg synes, det ser meget godt ud. Kom. Kan du ikke vende den om, inden jeg besvimer? Det ser sgu meget pænt ud. Kan du ikke vende den om? Hun går. Det der, det har vi i hvert fald ikke set ude på folden. Ja. Altså, det der 2 års, det er da måske noget, man alligevel skal overveje. Der kommer mange gode. Ja, det gør der da. Det gør der da. Hun er heller ikke sådan helt op. Altså, du ved, det er lidt... Nej. Hun er 1,5 år med vækst. Ja. Optager. Ja, for helvede. Du stiller ikke andet. Nej, det er okay. Der er masser af lys. Han kom ind og slukkede det. Inden Lisbeth skulle ind. Jeg tror, han synes, der var lys nok. Og hun kan godt, Rikke. Gå lige bag mig. Så lige skulle skridt op og langsomt. Synes du? Det synes vi jo ikke som følge. Nej, det synes vi ikke. Hun har bedre front, og så tror jeg sgu, Hun har bedre front. lidt mere aktion for til. Hun er lige ny kort. Du ved, det har hun fra moren af. Hun er ikke kort, men jeg forstår, hvad du mener. Ja.
Nej, nej, nej. Altså, lem. Ja, jo. Vi behøver ikke filme så meget mere. Nej. Vi får ikke noget galop ud af dem, tror jeg. Nej, det er sådan